vi filme en roomtur, en rundvisning i huset. Du skal gå med. Her spiser vi slik. Her der har vi køkken. Og opvaskemaskine. Og herinde, ja, der har vi et toilet til at tisse. Og hernede, ikke det her, hvor vi sidder til Mariah og Elizabeth. Ja, og der spiser vi faktisk ikke slik. Det her, det er døren. Og så har vi købt nogle nye sko, fordi vi havde glemt vores derhjemme. Okay, kom. Nu skal vi ovenpå, fordi det er et 2-etagers hus. Og der er billeder af jordbær, fordi jeg har en mistanke om, at dem, der bor her, de godt kan lide jordbær. Ja. Så det her, det er mor og fars soveværelse. Lidt lyst. Den er altan. Okay, lad os kom. Og det herinde, det er hvor vi sover. Og det er fordi, der bliver så lyst, når vi har gardiner rullet op. Og så har vi walk-in closet. Prøv at se, og det er bogstaveligt talt. Ja, og vent. Okay, kom. Herinde. Der har vi ikke noget dørhåndtag. Nå ja, det er sådan et sted med gulvtæpper, fordi jeg tror, der er nogen, der tissede på dem, og så har de skåret dem op. Herinde, det er badeværelset. Okay. Er vi færdige nu? Vi er færdige. Vi ses. Jeg får helt uskarp her til sidst. Ja. Nå, men det er da ikke stoppet.